Goddag, Mads Hartvig Jensen fra Jensen Grill. I dag der skal vi lave skovdue, og vi gør det nogle bacon-tern, vi steger af. Så skal vi lave nogle ristede kartofler, ristede løg. Så steger vi skovduen af, vi deler den i fire stykker og lige griller den hurtigt. Og så kommer det hele ned og ligge i et fad, hvor det står og simrer i 20 minutter. Gå i gang med at dele den her i fire. Sådan. Kartoflerne, dem skærer vi bare ud i sådan nogle skiver. Det er jo tyndere skiver, jo mindre skal de have. Det her, det er vist meget fint. Nu har vi kun én due, så det kan være, at vi kan klare os med en tre kartofler. Løget, det deler vi bare i fire, så det er sådan nogle lidt grove stykker. Vi starter med at stege baconen af her. Så den, der er godt mykket bacon her, det er måske lige overkanten. Det smager godt. Så er vores grill klar til at sætte baconen på, så vi slukker for gassen. Og så sætter vi bare baconen herinde på midten. Jeg har lagt kartoflerne og løgene op til baconen her. Og så har jeg lagt duen på herovre. Bare lige, den skal bare lige grilles af. De er ved at være klar nu. Så nu putter vi det hele op i bakken her. Så skal det bare stå og simre til det er klar. Jeg stiller det ind på midten her, så det ikke får helt så meget varme. Man kan give det lidt piskefløde. I kan se, det var ret mager bacon her. Så vi giver den lige en lille smule piskefløde her. Og så får det 5 minutter mere, så det vil være klar. Så har vi anrettet vores due. Vi lavede bacon i tern, som vi stegte af. Så lavede vi skivede kartofler og løg, som vi stegte sammen med bacon. Og så har vi lige grillet duen, som vi skal op i fire stykker. Og så har vi anrettet det her, så der er en halv due til hver. Så er det bare tilbage at sige velbekomme.